Jeg hedder Anna. Og du hedder Henrik, ikke sandt? Fru Åkerblom kan som Annas mor have så gode grunde, det skal være til at forgifte mig med redegørelser for mit bedrøvelige sjæleliv. En udenforstående kan, om hun så var den hellige moder selv, aldrig tolke, hvad der sker i to menneskers sind. Græder du? Hold dig væk. Rør mig ikke. Du slår mig! Jeg kan slå dig igen! Hvor alting dog er smudsigt. Her står jeg med en fremmed mand, som skriger af mig og slår mig. Det er fuldstændig vanvittigt! Hvordan skal vi kunne leve efter det her?